Hvad der andet, der sker? Det går vildt for os herovre. Må jeg lige tage den her, så den køler? Ja, kom, var der overhovedet noget mælk i? Så er du ved at være mæt nu, Freja? Du skal give en noget vand. Jamen, det har jeg lige gjort. Det meste røg vist ned ad maven. Sætter vi mælk i kølen. Hvad så nu? Ja. Vi skal begge to i bad, hva'? Skal I bade begge to? Ja, I er så ulækre, hva'? Er det ulækre, baby? Kom I bade begge to med det hele? Jeg synes, at maden ligger under hagen. Ja, det kommer Jamen, det gør det ikke. Hun har fået en helt skål fuld. Men det ser virkelig ud, som om der kommer meget ud. Og det ligger under hagen alt sammen, det er godt. Hvor er du lykkelig, Freja? Ja, ej, nu kommer det ud igen. Du distraherer hende. Ja, jeg tror, hun er Jeg tror også, hun er færdig. Skal jeg lige hjælpe jer? Nå, skal jeg tage en baby? Så kan du her. Det er til dig. Hun er ret fed på fingrene. Ja.